velkommen til det allerførste afsnit af Dumt og Sjov. Jeg hedder Emil. Og jeg hedder William. I dag skal vi lave en masse sjove ting. For eksempel så skal William her prøve nogle mærkelige ting med noget, han skal sidde på og slikke på. Og så skal han gætte, hvad det er med bind for øjnene. Og så skal William også senere demonstrere, hvad det er, man absolut ikke skal gøre, hvis det er vinter, medmindre man er ude på selvmord. Og hvis I kigger herover, kan I se vores lykkehjul, som vi skal bruge i næste afsnit. Så kan I glæde jer til at finde ud af, hvad det er, vi skal bruge det til. Men nu skal vi komme i gang med Williams smagsløgs og ballekonkurrence. Ja. Så starter vi med smagsløgs og ballekonkurrence. Så, William, nu finder du lige dit spænd for øjnene, halløj. Ja. Så er jeg klar til at vise publikum, hvad det er, William skal smage på først. Det er kaffebønner. Og William holder sig selvfølgelig for næsen, så han ikke kan smage noget. Nå, nu har han fået dykkermaske på, så det holder ham for næsen alligevel. Det er faktisk et meget smart trick. I kan selv prøve det derhjemme, hvor I tager dykkermaske på, eller tøjklemme fra næsen, og så tager tykkegummi ind i munden, og så skal I gætte, hvad for en smag det er. Det er virkelig, virkelig svært. Nå, men William, du ser dum ud, og du er klar til konkurrencen, så er det som det skal være. Ja. Og her får du skålen. Du kan behøve ikke tage noget op, du kan bare slikke ned i den. Og så må du smage dig frem til, hvad det er. Hvis jeg var dig, ville jeg ikke spise det. Smag kaffe. Kaffebønner. Det er korrekt, William! Og salt. Det gik faktisk meget hurtigt, at William han kunne gætte det. For han burde egentlig ikke kunne smage noget. Ja, man kan også føle med munden, ikke godt? Og ja, William, nu hælder jeg lige noget op på dit stol her, som du så skal gætte, hvad er. Så hold dig lige for ørerne, mens jeg fortæller folk, hvad det er. Hvis I ikke kan se det derhjemme, så er det mysli. Dum, dum, dum. Ja, tak, Hansa. Hej. Godt, det ikke er min stol. Det her er klart. Ja, tak, William. Du er ikke blind med det. Jo, ja. Nej, du kan godt se, du har bare noget på øjnene, så det kan. Okay, William. Mærk igennem numsen. Har du noget galt, William? Nogle nødder. Hvad føles det sådan? Som om det er sådan nogle nødder. Eller bitte små kugler, men jeg tror ikke, det er lige små kugler. Det kan godt være svært, sådan nogle små ting. Måske noget madvarer, eller Måske er der havrefrø, måske, eller sådan noget. Måske er der forskellige ting i det. Og det må jeg selvfølgelig ikke vide. Hvad tror du, man bruger det til? Tror du, man kaster med det, eller bruger som bestemt redskab, eller spiser man det? Jeg tror, man spiser det. Jeg tror ikke, man kan bruge kaste med noget. Hvordan tror du så, man spiser det, hvis det er noget mad? Til morgenmad, tror jeg. Tror du, man propper det i brød? Nej. Det kunne jeg sgu være. Det gør man jo med nogle nødder. Det er spændende, William. Vi har snart lidt mere tid tilbage. Måske cornflakes. William, det var forkert. Hvad var det? Svaret var... Det var synd. Mysli! Og en svineviljer. Med mysli på ballerne. Det rydder vi op senere. Ja. Nå, William. Du vil meget gerne vise seerne herude. Ja, lige om 5 sekunder. Om hvad det er, man absolut ikke skal gøre, når det er koldt. Hvad?
Men nu gør William så lige klar, så I kan se, hvad det er, I ikke skal gøre. Det er virkelig, virkelig livsfarligt. Ja, det kan det være. Er du klar, William? Nej, ikke nu. Så skynd dig! Som I kan se, har vi masser af iskoldt sne. Men nu har William selvfølgelig taget sit sikkerhedsudstyr på. Nemlig det, som vi skal bruge derhjemme. En god hætte eller hue, en god jakke og nogle dejlige sne- eller vandtætte støvler. Så vi altid lige skal huske at stramme godt ind. Nå, William. Er du klar? Ja. Vis seerne, hvad det er, I ikke skal gøre. Kan I se? William ruller sig nu i sne. Det er virkelig, virkelig koldt. I skal huske nemlig at stramme skoene godt og grundigt, så der ikke kommer sne ned til tæerne. Kan man virkelig blive forkølet af. Og man kan også få lungebetændelse, som er livsfarligt. Heldigvis nu om dagen er der så gode læger og medicin, at man godt kan klare det. Men William, inden du dør, så burde du nok komme herop, ikke? Og det kan nemlig også være rigtig koldt, med meget overtøj på. Nu viser William, hvad det er, I absolut overhovedet ikke skal gøre. Uden beskyttelsesudstyr på. William, ikke for noget, men kan du prøve det med det, man overhovedet aldrig må gøre? Hvis du kan, altså. Eller er det for koldt? William, du drypper ned med sne. Kom du herindenfor, William. Nej, William, det gør ikke noget, du syner indenfor. Så skal du godt sætte op, ikke? Det er en undskyldning. Så nu sniger det også indenfor. En bærbar Williams snemaskine. Nå, men nu er vi sådan set ved at være færdige for i dag. Men vi er snart tilbage igen. Og husk, I kan altid gå ind på vores hjemmeside. www.freewebsite-dumt-og-sjov-forside.php. Så vi ses derinde, hvor I kan skrive til os og se videoer af alt, hvad det er, vi har lavet her i Dumt og Sjovt. Vi ses!